Hvordan har du det, Ejner? Jeg har det ikke godt. Går det godt, skal vi? Jeg vil gerne i noget taget. Nej. Jo, jeg vil så det er så. Cozy couple. Så, Ejner. Hvor er vi henne? Men der er der fuldt. Fedt, mand. Nej, Adam. Sejler en gang. Adam? Ja. Nej. Hej. Hvordan har du det, Ejner? Jeg har det ikke godt. Går det godt, skal vi? Jeg vil gerne i noget taget. Jo, jeg vil så det er så. Det begynder at mærke vandet. Adam, kan du lige se herover? Hvordan går det? Hvad så, Adam? Er du okay? Er du okay? Er du okay derinde? Hvor er du henne? Der er du. Prøv lige at se ud. Det er mig selv med os. Hallo. Prøv lige at se vandfaldet derovre nu til venstre. Prøv at se deroppe. Nice, okay. Det er vildt, ikke? Kom med lidt, Adam. Lad du da prøve. Prøv at kigge ud. Okay, optid det. Okay. Kom og
Okay, skønne familie. Hvad så er der? Min dejlige familie. Hvad så? Hvordan var det? Det var fedt. Meget godt. Meget godt. Hvad med dig, Ejla? En lille smule over. Hvad med dig, skat? Det var mega fedt. Jeg elsker det med børnene. Oh ja. Se, nej, vi skal ikke også derhen. Så nyder I lige sidste turen. Den smukke tur ind igen.